den her bil, det er virkelig en racerbil til de almindelige veje. Der er ingen servostyring, hvilket gør, altså, når det er, du holder i stille og skal frisk skrimpe, bare lige skal lave en uvending, så skal du altså lægge kræfterne i. Desuden så er sådan noget som aircondition og radio, det er også et tilvalg. Det er godt nok gratis, men altså, den er sat op således, at vægten bliver holdt så langt ned som muligt, fordi den her bil, det er virkelig, virkelig a driver's car. Den handler om, rent usagt, bare at køre. Og det er den fantastisk til. Den har sindssygt meget greb på baghjulet. Selvom den kun har baghjulstræk, så kan den virkelig finde ud af at sætte alle kræfterne ordentligt i jorden. Det er ikke en bil, du vil kunne holde ud og køre i til hverdag. Specielt ikke, hvis du bruger meget tid på motorvejen, for der larmer den sindssygt meget. Der er ikke brugt nogen overflødige kilo her på at isolere for støj. Men derimod at reducere vægten, som sagt, for at give den perfekte køreoplevelse. Designet, det er virkelig specielt, og 4C'eren her har allerede vundet en masse designpriser rundt omkring. Den minder ikke rigtig så meget om andre biler, i hvert fald du ser i Danmark. Hvis den minder om nogen, så er det selvfølgelig sin storebror 8C, men det er i hvert fald designmæssigt helt sin egen. Og prisen på resten, den er 1,1 millioner kroner i Danmark. Men så kan du begynde med at lægge lidt ekstra ting oveni, hvis der du skal have Lusso-pakken og Racing-pakken, der koster 65.000 kroner ekstra. Og hvis der du så for eksempel ikke bor i Danmark, så koster den her bil altså 400.000 kroner uden afgift. Ligesom vi kender det fra alle de andre almindelige Alfa Romeo modeller, så har vi det her DNA-system, hvor der du kan gå mellem all-weather funktion, du kan bruge normal eller dynamic. Og de her forskellige indstillinger går selvfølgelig også ind og laver indflydelse på speed response og gearkasse osv. Og der er ingen tvivl om, at den her bil, den er helt klart den mest dynamisk følge dynamic. Men det er ikke fordi, at den, i hvert fald her, mens jeg lige har haft nogle timer, har virket fuldkommen overvild og ekstrem. Der er stadigvæk meget kontrol over bilen, og det er ikke rigtigt, fordi du på den måde bliver overladt til dig selv. Men til gengæld, så kører den virkelig, virkelig, virkelig godt, den her bil. Altså, hvis der man skal ud og køre track days i Danmark, så tror jeg faktisk ikke, man finder en bil, der passer meget bedre til de danske køretekniske anlæg, vil jeg nok nærmest kalde den for, en sådan Alfa Romeo 4C her. Alfa Romeo 4C er nok det, man må kalde for en søndagsbil, men også en fortrinlig en af slagsen. For 1,1 millioner kroner, der tror jeg ikke, du får noget, der er meget sjovere end den her. Og så udover den kører sindssygt godt, ja, så er det jo en fantastisk smuk bil. Og jeg tror, man skal køre en Ferrari eller noget i den dur, før man får lige så meget opmærksomhed, som man gør i den her. Men det er ikke en bil, du kan køre til Frankrig.